Hvor oh, kæft, det går da ikke fandt den store. Morfar! Ja, morfar. Så er vi jo ved her igen, Chili Hansen. Og jeg får tre kandidater med her til nytår. Ja, Tom, og min bror Manane, og min svager her, Jan. Og så har vi et eller andet gammel chili anslag. Jeg ved ikke engang, hvor det er for noget. Det er et eller andet, der kommer fra Thailand. Din er lille mand. Og, ja. Jamen, skal vi bytte dig, Jan? Nej, nej. Nå, okay. Så ja, det var chili jo. Ja, det er jo. Men det vi gør, vi prøver så at se, om vi kan spise den her chili. Jeg aner ikke, hvordan den smager, og hvordan den er, men vi må prøve at se jo. Skal vi skåle alle sammen? Og så gå i to. Er du så i chili, det? Mhm. Det er snackpeber. Du tror, du snakker, men ikke hører. Nej. Okay. Jeg kender ikke den nu. Får I med? Er du sikker, det er chili? Er det overhovedet stærkt, eller hvad? Er det stærkt, far? Ja, hvad skal der lige? Når du har en glas mælk? Ja, det tror jeg ikke. Det må nok have. Er der overhovedet noget i det? Og hvis det er, jamen, det er ikke. Ja, jamen. Sviger du på? Ja, det sviger du på, ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ja, så vinder vi jo. Det er jo meget skønt om bagus, det gør man. Og sådan en mand. Det er selv med chili. Det er ikke sådan som den i Copenhagen. Til i dag. Jeg tror det, der kommer næsten lige to gange. Det er varmt. I skal bare have en pop på det hjælpe. Det er en pop i munden. Milos, kan du give den til far? Den er også gulvet ned med. Kom, du bare med at filme, Marlene. Vil du have malt pænder? Du vil ikke have malt pænder. Det er smart, det er sandt. Jeg synes, du er flæk i det. Det hjælper, malt det hjælper. Åh, nu begynder du at flæk. Det er ikke engang helt vildt. Det er stærkt. Det er kraftigt, det er lidt, der brænder sig gange over to. Ja. Det kan det. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke åbne popcorn. Det er ikke morfars popcorn. Det er stærkt, men det kan det varme ikke over to. Ja, og jeg fik varmen lige pludselig. Hvad er det her? Det er jo ikke helt uafhørt. Nej. Det er værst med at tage den der. Ja, det er godt. Ja. Tag en popcorn. Det er godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Det var frisk. Jo, jeg gør et nytår. Jeg sagde ikke, at han var i bukken, men. Ja. Er det godt, at vi fik det kommer op igen. Hvordan synes I, det er? Nej, de er ikke, det var så slemt. Det var helt vildt otom. Det kan man ikke, det var noget. Nå, så er I klar til nummer to. Ja, det er rigtigt. Du synes, det er meget noget. Hvad? Hvordan er du klar? Det var tungt, eller? Skal vi bare ønske en godt nytår, ikke? Ej, du smeder, mand! Hvad er det? Godt nytår! Jeg lader! Jeg er svedig! Du har brevet dig! Okay. Men prøv lige at tænke, at man tager hårdstol, den her. Det er så tomt, jeg gør. Du må ikke drikke vand på, om det er godt. Ja, jeg tror ikke, hvad er det? Godt nytår! Ja. De var for gammel, dem her.